der var ingen anden udvej for mig end at blive billedkunstner. Når man først har opdaget maleriets forskellige korridorer og labyrinter, så er det ligesom, man bliver sluset ind i en større sammenhæng. Jeg synes, jeg har hørt andre kunstnere sige det før mig, og men det er jo fordi, det er rigtigt, at jeg valgte ikke kunsten, kunsten valgte mig. Da jeg tror jeg var 19 år, så kom jeg ind på Horsens Kunstmuseum og drejede om hjørnet der, og så hang Michael Kviums billede selvportræt, hvor han står og læner sig diabolsk ud af vinduet, og vinden hiver fat i gardinerne. Og så tænker jeg bare, hold da op, man må gerne male sådan der, jamen så er jeg på. Et maleri er meget tidsresistent. Det er ligesom en visuel frisbee, du kan sende ud i fremtiden. Jeg har nærmest sådan, at hvert billede, jeg laver, så brolægger jeg mit eget liv. Hvert billede er ligesom sådan en flise i fortov. Jeg elsker at mærke, når jeg går ind i et nyt maleri med et nyt motiv, at jeg kan mestre det. Fordi at jeg kan lave et sammenfald mellem form og indhold, som kan skabe noget, som jeg ikke havde forventet at se, og som publikum forhåbentlig heller ikke sådan lige havde forventet at se. Og det handler jo dybest set om en kommunikation mellem mennesker via billedfladen. Ikke kun malerierne på den her udstilling, men alle malerier er for mig visioner af noget, også abstrakte billeder. Det er visioner af noget, man har set for det indre blik, og man forsøger at gengive det. Råstoffet i mit maleri og mit arbejde med kunst, det er, at jeg samler på indtryk, bevidst eller underbevidst. Jeg går simpelthen og samler på poetiske øjeblikke, som så aflejer sig, og så på et tidspunkt, så pibler de sammen, og så kommer der noget helt tredje ved det. For mig er god kunst, det er, når jeg kan se, at værket er sluppet ud af kunstnerens hænder og har udfoldet noget, som ikke kunne være forudset, som ikke kunne være kalkuleret fra starten. Noget, der er kendetegnet ved alle de malerier, der er på den her udstilling, det er, at selvom vi kan se, at de forestiller noget, så er der ingen af dem, der er kortlagt fra starten. Det er simpelthen processer, som når frem, og så vinder ved det, at de når frem til et værk. Altså jeg vil bruge billedet med cowboyen, der har tæmmet en hest. Så er maleriet færdigt. Dybest set handler mine billeder om en tro på individet. Det er ikke en tro, en religiøs tro. Det er en tro på kommunikationen, og en tro på det billedliges vægt i vores verden. Hvis man ser et stykke kunst, der er rigtig godt, så er det ligesom om man kan træde ud af sig selv. Kunstneren kan træde ud ved det, at han laver det, eller hun laver det, og beskueren kan træde ud af sig selv og se et forsøg på at skabe en eftertanke og en erkendelse. Som helte i en undergrundshær. Det er simpelthen, ja. Jeg opfatter min kunst som en del af samtidskunsten.